Velkommen. Klokken er 11 snart. 10:11. Jeg kommer op før klokken 9. Og lavet en dansk video. Jeg har lavet en engelsk video på et kvarter. Og lad os starte med at lukke døren ind. Så jeg kan læse op her. Yes, lad os læse. Jeg vil gerne læse i hvert fald mindst et snit pocketblad. Jeg skal læse bladet mindst et om dagen, ellers bliver jeg simpelthen aldrig færdig. Altså, hvis jeg kun læser et om dagen, så er der kun 300 om året. Der er jo flere tusind af dem. Det svarer til at bare læse et andet sandblad hver dag, så vil jeg jo aldrig blive taget flere år at læse det her. Når en gang går i gang, det er heller ikke sikkert, at jeg nogensinde får det læst, fordi der er simpelthen for mange andre sandblad. Der er simpelthen for mange blade, jeg skal ikke sidde og læse 10 andre sandblad hver dag. Jeg skal også have lavet en liste af, hvilken af de her pocketblade, jeg har læst. Jeg skal lige gøre dem. Det gør jeg på noget andet video. Men jeg tænkte mig simpelthen bare at læse en kampflyver mere. Jeg gider ikke lige sidde og læse Western nu og sådan noget. Så det var sådan set helt grunden til, at jeg begyndte at købe de her pocket, fordi jeg kunne huske, at jeg læste de her som 12-13 år. Tilbage i 1978-79, sådan deromkring. Da jeg boede på Sydsjælland hos min far der. Jeg havde ikke så mange af dem, fordi jeg havde ikke så mange penge, og min far han var overhovedet ikke flink til at gav mig. Jeg fik ikke rigtig sådan nogen lommepenge eller noget som helst. Han købte heller ikke noget til mig. Han var heller ikke sådan en, der lige købte sådan en stak der på 50. Han kunne måske se, at jeg er måske glad for det. Det er ikke sådan en, der lige er gået ind og lige har købt sådan en stak der. Det vil jeg jo blive vildt glad for, hvis han har købt sådan en stak til mig her. Som gave eller 100 eller sådan noget. Det kunne nok aldrig falde ham ind. Så men lad os bare få læst lidt af det her med, at jeg sidder rigtig dårligt på den stol her. Så min ryg er... Det er ikke noget problem, jeg læser. Det kan jeg sagtens. Jeg kunne sagtens sidde i mit seng og læse 10 af dem om dagen. Men det er noget andet at sidde og læse det op. Og jeg skal også have en anden stol. Jeg har bare ikke penge til det. Gamerstol koster måske 2.000 kroner. Det skal være sådan en, der kan holde til 150 kilo. Jeg kan ikke have sådan en gamerstol, der kun kan holde til 120 kilo eller sådan noget. Jeg vejer altså 130. Så jeg skal have sådan en speciel gamerstol, der kan holde til mange kilo. Lad os bare få læst noget op her. Det er så kampflyver nummer 278. Der er altså over 500 af dem her. Esset for Burma. Det er altså ærgerligt, at de ikke laver nogen i farver. Som sådan her. Men så er de nok ikke kun sælge dem. Hvornår den fra? Det er ikke sådan altid, de skriver det. Den er fra 1973. Jeg er født i 66, så der har jeg været 7 år gammel. Yes, esset fra Burma. Ja, det ligger Burma ligger også dernede i Asien, Malaysia, Thailand og dernede omkring af. Burma 1945. En japansk forsyningsbase under voldsom beskydning. Jamen, vent nu lidt. Den maskine er en japansk Kawasaki 45. Men den har britiske mærker. Mystisk, måske kaptajn Ted Lockhart her kan forklare, hvordan det er gået til. Det er nemlig ham, der huggede den maskine. En japansk Kawasaki 45.
Yes, det er Kawasaki, som laver motorcykler i dag også. Mange af de der eksisterer skam endnu. Den af RAFs bagfighter eskadrille var sat ind mod nogle japanske bomber. Da bombarderede de fremskudte linjer, selvom de var talmæssigt underlegne, klarede bagfighterne så godt. Det er ikke din heldige dag i dag, japser. Eskadrillerne var en, der var stablet på benene i hast. Man havde indsamlet overskydende piloter fra alle mulige eskadriller for at bemande nogle maskiner, man havde lappet sammen. Der var indre hollænder og australier iblandt dem, men alle brændte de af kampløst. Chipgutter forfyldte en maskine op med ammunition. På den igen, gutter, får ingen fred, så længe der er lyst. En dag kom en jeep rullende ind i lejren. Adjutanten, kaptajn George Parker, trådte ud af sit telt. Halløj, hvad kan jeg gøre for jer? Vi fandt fyren, og nu har jeg da en kirkeklok, der bare larmer helt vildt. Så lad os tage noget saft og vand. Den åndssvage klokke, altså den ringer jo hele dagen her. Også, det var også en af de irriterende ting at bo tæt på en folkekirke, der altså, måske ringer hele dagen. Vi har den der engelske vlog video. Jeg er nødt til at lukke vinduerne og læse, så jeg ikke har plæneklipper og håndværker, der står og saver, borer i alt muligt lige ind i hovedet på mig. Og kirkeklokker, lastbiler og alt muligt. Hvis man skal faktisk have sådan et lydisoleret rum, man kan sidde og læse op i. Hvis man sådan skal rigtig læse op, så kan man have sådan et rum, man kan sidde i fred. Med sådan en rød lampe, folk bare skal holde sig væk. Men det har jeg jo ikke. Og det er også for sjovt skyld at læse. Yes. Klokken 11 der, nu blev den kirkeklokke færdig med at ringe. Jeg skal lige have den der. Nej, den ringer stadigvæk. Og det kan gøre 10 minutter eller sådan. Eller hvad, 5 minutter, vildt lang tid. Det skulle faktisk være forbudt. Forbudt for de der folkekirker at ringe så meget med deres håndsvær klokke der. Vi har jo flere millioner mennesker hver dag, jo. Der er også mange, jeg tror der bor inde i København, der bor ved siden af de der store kendte kirker der. De er altså bare rigtig træt af de der klokker der. Ja, så Marmorkirken inde i Bredegade og sådan noget, folk der bor. Sådan nogle dyre lejligheder der. Bliver vækket hver søndag klokken 9 om morgenen, at det står og ringer 10 minutter eller sådan. Og det er jo sådan, at deres vinduer nærmest står clear der. Yes. Nej, dem som kan lide kirkeklokken, de kan få sådan en app på deres mobil, som de kan sætte til at ringe til en lokal kirke. Så kan de få lyden på deres mobil. Yes, men den ringer stadigvæk, den kirkeklok.
Yes, lad os læse forfra. Is it for Burma? Burma 1945. En japansk forsyningsbase under voldsom beskydning. Jamen, vent nu lidt. Den maskine er en japansk Kawasaki 45. Men den har britiske mærker. Mystisk. Måske kaptajn Lockhart her kan forklare, hvordan det er gået til. Det var nemlig ham, der huggede den maskine. En af RAFs bagfejler eskadriller var sat ind mod nogle japanske bomber. Der bombarderede de fremskudte linjer, selvom de var talmæssigt underlegne. Klarede bagfejlerne så godt. Det er ikke dine heldige dage i dag, japser. Eskadrillen var en, der var stablet på benene i hast, men havde indsamlet overskydende piloter fra alle mulige eskadriller for at bemande nogle maskiner, man havde lappet sammen. Der var indre hollænder og australier iblandt dem, men alle brændte de af kampløst. Chip, gutter, forfyldte den maskine op med ammunition. På den igen, gutter. Får ingen fred, så længe der er lyst. En dag kom en jeep rullende ind i lejren. Adjudanten, kaptajn George Parker, trådte ud af sit telt. Halløj, hvad kan jeg gøre for jer? Yes, kirkeklokkerne er stoppet nu. Nu kommer der en lastbil og bipper og larmer og alt muligt, så det er sådan, er det sådan tit bare sådan hele dagen. Det ene, det sådan overtager hinanden. Og så kører lastbilen, og så kommer der en anden, så kommer der en skraldvogn, og så kommer der en håndværker, der lige pludselig skal til at bore, og så skal de slå græs, og sådan er det hele dagen her. En dag kom en jeep rullende ind i lejren. Adjudanten, kaptajn George Parker, trådte ud af sit telt. Halløj, hvad kan jeg gøre for jer? Vi fandt fyren her vandrende om i junglen. Jeg tror, han lider af hukommelsestab eller sådan noget. Vil jeg overtage ham? Han er flyver. Parker og E-officeren, det er en efterretningsofficer, en hollænder med navn Dirk Klopper, prøvede at spørge manden ud. Men han kunne end ikke huske sit navn. Jeg er ked af det, men jeg kan simpelthen ikke huske Klap. Alright, du må hellere stikke over til lægen. Dirk kan vise dig, hvor han holder til. Hollænderen førte den nyankomne over til lægens telt. Yes, jeg forsøger at bladre. Da Klopper kom tilbage, var han bekymret. Jeg kan ikke lide det, George. Han havde ikke engang et hundetegn på sig. Han kunne være en japansk agent. Det ville være en smart måde at få ham ind på. Tja, vi må vel hellere holde en smule øje med ham i begyndelsen og se, hvad der sker. Tidligt den næste morgen netter, som mekanikerne gik i arbejde. I dækning, fjendtlig fly på vej ind, råb jer. Løb for livet, gutter. De dødsenfarlige Kawasaki'er kom vinende ind. Deres maskinkanoner knitrede, men antiluftskytte skal jo svare på tiltale. Bravo, Nobby. Du fik ramt på svinet.
Parker tog et overblik over skaderne. Radiostationen var hårdt ramt. Er det så slemt, som det ser ud? Hvad er nu, sir? Begge sender er skudt i smadre, og selv vores sendevogn har fået en ordentlig pulver. Han kiggede ind i lægeteltet. Nå, der har vi den mystiske fremmede. Hvordan har han det i dag? Han har fået en indsprøjtning, hvad han trænger til af søvn. Imens var flyene ilet ud for at inspicere skaden på deres maskiner. Løjtnant Jack Clifton bandede, da han så friske skudhuller i motordækslet på sin maskine. De skævere bæster har ramt vores maskine dig. Den ser sørme ikke godt ud. Nå ja, der kommer Bongo Joe. Det er lige manden, du skal snakke med, hvis du skal have hende fikset op igen. Sergeant Di Morgan, Cliftons walisiske observatør og skytte, nikkede med et grin over mod en slank bygget skikkelse, der nærmede sig. Manden var eskadrillens chefmekaniker, der gik under navnet Bongo Joe. Han var søn af en indisk adelsmand og var blevet opdraget i England, hvor han havde meldt sig til RAF. Da krigen brød ud, ingen kunne udtale hans rigtige navn, så han var blevet døbt Bongo Joe, hvilken han syntes godt tilfreds med. Hej Bongo Joe, vi har fået et par mølhuller i den kasse her. Hvor lang tid kan det tage at lappe dem igen? Mine folk har masser at lave, som det er, men jeg skal tage mig efter, så snart jeg får tid. Bongo Joe fortsatte, og Jack Clifton vendte sig om mod ham. Jeg kan simpelthen ikke snuppe den fyr dig. Han ligner en japser for meget efter min smag. Han kunne faktisk godt være en af dem, og så den måde, hvorpå han altid lusker af ude i junglen. Ja, det kan godt være, det er sådan noget gammel ud fra 60'erne og 70'erne. De kan godt være sådan lidt småkracistiske i deres tegneserier, ligesom Tintin, de gamle Tintin. Det var sådan lidt småkracistisk over for indfødte og farvet, hvordan de tegnede dem og sådan noget. Også den måde, de skrev. Og sådan noget skævere, japser, risknasker og sådan nogle ting, de skriver. Det skriver de altså i bladene og sådan noget. Sådan noget nedladende noget og spaghetti og sådan noget. Næh, nu ser du ved spøgelser. Han går kun ud for at se, hvad han kan finde. Du ved selv, hvor svært det er at skaffe noget som helst. Det næste bliver vel, at du finder en japser under din seng. Valisen gik over for at efterkontrollere sin radio, men Clifton blev stående længe og stirrede efter inderen. Han nærede en indkronet mistanke til ulanding. Den næste morgen fik Parker at vide, at den fremmedes hukommelse var begyndt at vende tilbage. Han siger, at hans navn er Lockhart. Ja, det lader til, at han var moskitopilot, men han kan ikke huske Adrillens nummer. Samme eftermiddag efterlod Lockhart lazarettet og meldte sig til Parker. Jeg har fået en ny uniform udleveret, sir. Lægen siger, at jeg er tjenestedygtig. Ja, de kan jo ikke putte mand med hukommelsestab, der ikke ved, hvem han er. De kan jo ikke sætte ham til at flyve, jo. Stop en halv, kammerat. Vi skal først have godkendelse for regimentet. Ja, men det tager nok ikke en, de finder ud i junglen,
som har hukommelsestab. De sætter ham vel nok ikke til at fly.